Ja, og udcykle Magnus i dag. Og det gik lidt lort til. Hey, jeg har valgt at tage ud og cykle med Magnus. Jeg med. For meget mudder. Se det her. The fuck is this? Ligner lidt toilet, ikke sådan eksplosivt det her vand. Ja, sådan en taco tirsdag. Vi har så kørt i en halv time til min sko. Jeg er myslebar. Mor siger, kør ud i skoven og være aktiv. Jeg siger, du eller ved til tv.